vi prøver igen. Vi er ved Bellevue, og vi er på vej hjemme igen. Vi skal ikke på druk. Og John Olsen, reporter Monaco TV. Vi har holdt et pitstop her i Bellevue, og vi racer hjemme mod Lyngby over Dyrehaven og Bakken. Og det vil simpelthen gøre her. Og strømmen er ved at være rød, så vi lukker her.